Likviditetsgraden fortæller os noget omkring den likviditet, der er til rådighed i virksomheden. Den fortæller, hvor meget omsætningsaktiverne udgør i procent af virksomhedens kortfristede gældsforpligtelser. Og vi kan se, at formlen for udregning er herop omsætningsaktiv gange 100, det vil dermed kortfristede gældsaktiver. Det, som likviditetsmæssigt er væsentligt for en virksomhed, det er det her kortfristede gældsforpligtelser, fordi de forfalder jo til betaling inden for det kommende år. Og det vi bruger til at betale for de kortfristede, det er jo primært likvide beholdninger. Og hvis vi ikke har flere likvide beholdninger, så er vi nødt til at sælge noget af vores varebeholdning. Så derfor er omsætningsaktiver vigtige at sætte i forhold til vores kortfristede gæld. Der er en tommelfingerregel, der hedder, at det skal ligge over 100%, men meget gerne over 150%. Og igen for at sikre, at virksomheden har tilstrækkelig likviditet for at kunne betale de fakturer, der kommer i løbet af året. Så hvis jeg lige parentes start omsætningsaktiver, den finder vi heroppe, her, gang 100, parentes slut, divideret med vores kortfristede gæld, den står der, og så får vi en likviditetsgrad på 56,08. Lad os prøve at kopiere. Lige tjek her. Er det vores omsætningsaktiver? Vores omsætningsaktiver der, gang 100, dividerer med kortfristet gæld. Og igen, så tager vi lige at finde ændringen der. Minus. Ups, det skal lige være tal. Og vores form, den kan vi bare kopiere derfra. Og det vi så ser her, det er, at der er ikke et tilstrækkeligt niveau på likviditetsgraden. Det nærmer sig måske det acceptable, men der er et stykke vej før, at tommelfingerreglen om 150% plus, den er opfyldt. Vi kan dog se, at der sker en pæn stigning over perioden på 69%, hvilket selvfølgelig er godt, men stadigvæk er der lige et stykke vej igen.